4 spillere placeres på sidelinjen af et kvadratisk felt. 2 spillere er i midten og presser. Det gælder for de 4 om at holde bolden i gang og eventuelt finde plads til at spille imellem de 2 i midten. Hvis det sker, skal de 2 tage en ekstra tur i midten. Midterspillerne kommer ud, hvis de erobrer bolden og får den bort fra spilleområdet. Man kan vælge at bytte 1 eller 2 spillere ad gangen. Man kan også vælge at spille på tid og med point.